Hej med jer, godt I har klaret at komme til denne post. Her lærer I, hvordan en tale kan forberedes. Det er slet ikke så svært. Ham I ser bag mig kender I sikkert godt. Ja, nemlig, det er USA's præsident Obama. Han holder mange taler og har ansatte, der hjælper ham med at forberede talerne. Lyt bare en gang. It doesn't matter who you are, or where you come from, or what you look like, or where you love. It doesn't matter whether you're black or white, or Hispanic or Asian, or Native American, or young or old, or rich or poor, able, disabled, gay or straight. You can make it here in America if you're willing to try. Hans taler begejstrer folket og hjælper med til at blive valgt. Rent faktisk er det næsten umuligt at vinde et valg i USA, hvis man ikke kan holde en rivende tale. Obamas taler er kun så gode, fordi han holder sig til nogle små lette regler, der gør en tale fantastisk. Nu skal I lytte godt efter. Jeg har fundet en nem måde at både lave og holde en tale. Den kan I se lige her bag ved mig. Se lige på den første orange boks, kaldt taler. Det er der holder talen. Her skal du overveje, hvad du kan sige, og hvordan du kan sige det, fra den første orange boks til den anden kaldt indhold. Indhold betyder, hvad talen skal indeholde. Hvad er det, du egentlig vil sige? Den sidste boks, publikum, er dem, du taler til. Hvad tror du, de forstår, når du holder din tale? Giver det mening for dem, hvad du forsøger at sige til dem? Sagt nemt. Hvad vil du sige til hvem? Og husk ikke for meget ind i talen. Ellers bliver det, du egentlig vil sige, tabt i alt muligt andet. Nu til det nok vigtigste ved at holde en tale. Argumentation. Det du siger skal du kunne begrunde. Det nytter ikke bare at påstå noget, så er det jo ikke særlig troværdigt. Så overvej, hvordan du kan begrunde det du siger. Et slags hvorfor, til alle de påstande du kommer med. Nu er du klar til at holde en tale. Husk at tale langsomt og tydeligt. God arbejdslyst. Og god tur til næste post. 6.